Jeg tror, der er en video. Jeg tror, det er værd. Jeg ved ikke, det er perfekt. Jeg tror ikke, at Bunde og skal vinde over begge to. Sig Se som team. Vi lader den bare lille bare sove. Begge to. Så jeg tror, det passer. Babyalarm kan godt række til dig. Men det siger i hvert fald ikke, når vi Sig Så jeg tror, det passer. Sig Det er perfekt, det der. Hey, få kravl. Sig Hulu. Sig Sig hulu. Hej. Sig Tak. Jeg må lige bede Svend om at finde en solstemme. Skal de ikke stå midt imellem de to, der eller? Sig Det lyder dårligt. Ej, det er dårligt, mand. Det er ikke. Bare sådan, så lidt med. Piger. I må ikke gange til. Okay, jeg gør det en gang til. Vi har ikke en idé om Prøv lige, seriøst. Hej lige til hørende. Prøv lige at put noget soul into it. Okay. Prøv lige, giv mig lige... Men det er ikke så, altså, det her det er en seriøs sang, det er ikke sådan noget brudepis, sådan noget polterarm noget. Så var der ikke det. I ødelægger jo vores sang. Jeg forstår det godt. Jeg skal overdrive det. Ja, nu må I satme tage jer sammen. I skal kravle. Det er det, du gerne vil have. Nu må I satme tage jer sammen. Okay. You can do it! Sig. Kæft, det er grineren, mand. Jamen, hvor og hvornår? Vi synger på bedste tidspunkt. Nej, vi skal sige... Jeg har fanget den. Vi skal sige... Sig. Og så skal vi ikke sige den næste gang. Så skal vi næste gang Jamen igen. helt ærligt. Jamen, giv nu slip. Så skal I lade være med at ødelægge vores Sig. Eller så løb. Mere! Mere! Mindre! Mere! Og højt! Nej, jeg kan jo med. Jeg kan ikke over. Jeg skal med. I skal ikke ødelægge det! Ej, kom nu, piger! Slip dem ud for helvede. Mængden lort. Slip dem ud for helvede. Slip dem ud, når de er gået. Bare sig ja tak, det var Det skal simpelthen ikke Tak. Tak. Hvis jeg havde været Blackman, så var jeg røget for lang tid siden. Kan I høre os? Er det rigtig godt? Hvad er det for noget nattergade? Skide godt! Skide godt, det er det! Kom der da! Ja, op ad vandet. Og... Igen. Control and Felix. Tag det seriøst! Tag det seriøst! Tag det seriøst nu! Piger! I ødelægger alt det Larsen, der laver! Rock and roll! Det er kraftedeme lavet mål. Det er der, jeg har taget teksterne ud. Jeg ved ikke, hvordan man tager teksterne ud. Det ligger derinde, når det hele. Ej, det er Perfekt! Godt, piger! mute, kører vi. Nej, Anders, jeg tror nok, det er funky music, white boy. Ja, hvad er det funky music, white boy? Ja, du sagde fucking. Sagde det? Ja, det gør du. Hvad er fucking music, white boy? Hvad er fucking music, right?
fuck. Og den koster heldigvis ikke så meget, den her. Nej, den er heldigvis ikke så dyr, den her. Det er billigt lort der.